Der kommer lige et nyttigt tips, når du skal rengøre dine bundmåtter. Du tager dem ud af bilen, og har du lidt sæbe i overskud fra at du har vasket den, så tager du simpelthen det lige og hælder ud over dem. Prøv lige at bløde dem lidt op. Ganske almindelig bilshampoo, det er fint. Så lige fordele det lidt med børsten. Så lige eventuelt lade det stå i et halvt minut. Det er nødvendigt, men det bliver det ikke dårligere af. Og så tager man simpelthen en almindelig højtryksrenser helt fint, og så spuler man den bare lige så stille og roligt opad, hvor man kan skidte det vælter ud til alle sider. Og nu vil jeg lige illustrere, hvad man gør, og så bagefter så bare hænge dem over plankeværket, så det lige kan trykke af, så bliver det ligesom ny.